Julia og jeg mødte hinanden i, i slutningen af 90'erne. Vi havde begge to store talefejlsproblemer, og Julia ville jo gerne have arbejde inde på radioen, og jeg overvejede også en karriere for kommunikation. Så derfor så mødtes vi på det her kursus, og da vi begge to havde været hjemmeværende nogle år før, så havde vi jo rigeligt at tale om. Julie var jo dengang en meget stille, generet pige, men hun havde god smag i tøj, hvilket jeg sætter meget stor pris på. Man skal selvfølgelig ikke skue hunden på, undskyld mig. Man skal jo ikke skue hunden på. Men i det tilfælde, der synes jeg nok, at jeg havde god grund til det, og jeg havde jo ret dejlig pige. Og hvad der ikke er ret mange, der ved, det er, at Johan stadigvæk den dag i dag lider af en meget stor lesbefejl, men du skjuler det utrolig godt. Jeg har fået indopereret, hvad hedder det, lidt ekstra kød, jeg kunne løbe på den. De var meget stive før. Apropos kød. Så ved jeg, at du lige har læst, at gennemsnitsdanskere spiser 146 kilo kød. Nej, nu bliver det for fjollet. Det gennemsnitsdanskere spiser årligt 146 kilo kød. Det er 400 gram om dagen. Tillykke. Det er verdens mest kødspisende nation. Det vil sige, at man æder sådan en pakke ned fra Irma hver dag. eller Netto. Eller Aldi. Ja. Ved du hvad? Ej, faktisk, Johan, så det er fordi, det er min sidste dag i dag. Ikke? Tak, fordi du er det eneste menneske, der ikke siger, det er fordi, at... Nu tror jeg faktisk godt, man må. Nå, det gør jeg ellers tit, faktisk. Fordi, ja, det men det er fordi, du har været på kursus, så der har jeg jo lært at tale rigtigt. Gud, ja, rigtigt. Jeg er kurset. Julie havde kage med hver torsdag. Faktisk, så lærte Johan og jeg hinanden at kende, fordi vi lavede et radioprogram sammen i tidens morgen, som hed Sommerskolen. Mm-hmm. Kendte ikke hinanden særlig godt i forvejen. Ja. Og så lavede vi det der radioprogram. Og så tog min karriere pludselig vældig fart, efter jeg havde haft dig med i radioen. Og det samme gjorde de så. Ja, og jeg skylder. Nå. Nej, men sandheden er jo bare, at jeg ved jo faktisk ikke rigtigt, hvad jeg skal nu, når jeg stopper på grund nummer 3. Du skal heller ikke lave det. Nej, vi er færdige med at turnere. Så nu står jeg tilbage med det samme som dig faktisk. Angsten og tomheden og ensomheden. Frygten for fremtiden. Ja. Så måske vi skulle finde på noget sammen. Det kan vi godt. Jeg har set, at op på Jagtvej ligger der nogle butikslokaler, som ikke har været lejet ud i hvert fald et år. Ej, det gør jeg godt. Skal vi åbne en butik. Se, den her for eksempel, ikke? Ja. Den har jeg helt selv flettet. Ej, det... Og hvis jeg nu laver rigtig mange af dem, ikke? Så kan vi sælge dem. En trend. Ja. Jeg har købt den her bil på Netto. Har du den? Den kan vi sælge dyrt i butikken. Jeg har også en. Den fik jeg til premieren på Star Wars 1. Jamen, så kan din sådan her lidt mere... Noget af fiktionsværdi. Jamen, den er væsentligt kedeligere end din. Så er vi dyre. Jamen, vi tænker lidt over det. Vi tænker lidt over det. Måske skulle vi lave TV-avisen. Det er jo meget populært. Vi kan fortælle indtil videre, at gennemsnitsdanskeren spiser 146 kilo kød. Det er 400 gram om dagen.